Jeg skal op og have... Ej, det begynder at hjælpe. Jeg skal have lune den der i hvert fald med leret på. Hvis du luner den der, så lader du min lange arm komme ind over, når du er klar, ikke også? Så er det sådan, altså, så du ikke rigtig kan styre det mere. Mm-hmm. Skal jeg så flytte mig eller hvad? Nej, det er okay. Folk, de drejer perledåren, den man leret på en halv omgang, ja, faktisk. Sådan bliver det værre. Nej, det gør ikke. Sæt på. Ja. Løft det op. Så kommer den, ja, så kommer den, så kommer den. Ej! Der, træk. Træk sådan væk. Ikke alt for meget. Sæt den der, ja tak. Nu skal du helst holde den lige. Ja. Vandret. Fordi hvis du holder den lodret ned for at få meget varme på, så sker det der helt fantastiske, at se hvilken spillerbrister. Og det har du stor erfaring i. Den er ikke, den er ikke vandret. Okay, det har du simpelthen bitter erfaring. Jeg har lavet nogle spillerbrister. Nå, okay. Dem laver du ud over kanten til færdeldåren. Ja, okay. Der er jo en socialdemokrat, jeg havde sat sammen. En røde færd. Nu skal du tænke opmærksom på dig selv. Nej, den er ikke færdig. Først må jeg se, at der er en ting. Er det der lige for dig, der? Ja, det er... Den er ikke vandret nu, i hvert fald. Jeg har den fra. Hej, Thomas. Det er fundet hernede fra Ime. Jo. Hvad for nogen? Vinklerne? Jo, men det er jo bare... Nej, det er jo sådan set en ny, lidt større udgave, der er lavet. Ja, ja, det har... En lille... Du har en lille der, det er Vase, der har lavet den til mig. Hvis det er den, du har taget min. Den har Vase lavet. Det er den oprindelige størrelse. Så er der... Nu er du klar til, at med nogle kapper, der så sidder faktisk, at du står med dig. Du skal selv være havsted i pæret. Jeg har lige... Ja. Jeg kan heller ikke have det. Se, ja, det er simpelthen mønster. Det var det. Så er det bare en rundt fra. Så er det jo så også for en test i stedet for. Det er forskellen på pædagoger og pædofil. Det er pædofil, de har. Det var fint. De vil jo gerne have deres ting med hjem, og det skal helst overleve, så ting skal ud. Så når jeg putter den her ned i, så er chancen for, at den overlever lidt større. Og hvad er det, du har der? Det er sådan en højisolerende, moderne pande. Normalt, nå, okay. Normalt gør jeg det.